skal dit svejsearbejde holde til tidens test. Ønsker du holdbarhed og kvalitet? Så kontakt BSB Industry. Vi er rustet til at leve op til selv de skrappeste krav inden for svejsning i aluminium, stål og rustfrit stål. Et stort projekt? Den klarer vi også. Vores svejseafdeling har plads til selv de største komponenter i vores 22x76 meter store hal, med en kran, der kan løfte op til 25 tons op i 7 meters højde. Så nogle gange betyder størrelsen noget. Derudover lever vores svejsearbejde op til dine krav. NDT-inspektion udfører vi efter dine specifikationer og ønsker. Kontakt BSB Industry i dag. Det er svejsearbejde, der holder.